Hej, Jeppe Mortrost her om biologi C+B fra side 26 til side 30. Det handler om mikroorganismers vækst. Hele vores jord er fyldt af mikroorganismer, og det er især svampe og bakterier. Og de lever overalt, og det de gør, det er simpelthen at nedbryde organisk stof. Og det gør de for at skaffe sig næringsstoffer, og det gør de for at skaffe sig energi. Det er en helt central del i hele vores biologi, at de her bakterier, de findes overalt, både de almindelige steder i kompostbunker, jord osv., er der millioner og millioner. Og i de mere ekstreme steder er der meget få af dem. Men selv de mest ekstreme steder på jorden kan man finde bakterier. Det gælder meget varme kilder. Det gælder dybt nede i havbunden. Det gælder i indlandsis og nede i Marianagraven og den slags steder. Overalt er der bakterier. De ekstreme bakterier er som regel lidt mindre aktive. Bakterierne kan have forskellige former. Det er en umiddelbar måde. Vi har stave, så kan de have forskellige former. Så noget som mågeformet, for eksempel, er en, der hedder. Det er sådan noget som kolibakterier. Mågeformet, det kan være sådan noget som campylobacter, der er en vigtig forureningsbakterie. Så nogle vifteformede, nogle her, det kan være sådan noget som kolabakterier. Sporedannende, stave, bacillus, og vi har sådan noget som miltbrand, for eksempel, er en slem en. Spirillerne, det udgør en familie, hvor der blandt andet er nogle meget, meget slemme nogen, syfilis og borreliose. Kokkerne er der mange af, stafylokokker for eksempel, de multiresistente MRSA, og sådan noget som gonokokker hører også hjemme her. En meget væsentlig ting med bakterierne og mikroorganismerne, det er, at de deler sig, og generelt gør de det hurtigt. Her kan man se, at de kan dele sig i forskellige planer. De fleste gør det nok bare på den der måde, og det er egentlig lidt uinteressant præcis, hvordan de deler sig. Men at de deler sig, hvor hurtigt de gør det, det er der forskellige måder, man kan prøve at anskueliggøre på. Her er der nogle kolibakterier, der har vokset på en æggeskål, det vil sige, at der er et vækstmedium hernede. Så der er blevet spredt nogle ganske få bakterier. Her kan vi faktisk tælle præcis, hvor mange der er, for hver af dem her, det har oprindeligt været én bakterie, og da den er kommet med god plads rundt omkring sig, så er den så vokset til det, vi kalder en CFU, en colony forming unit, det vil sige, at én bakterie bliver til en frygtelig masse bakterier, så de bliver så store, så vi kan se dem. Hvis der er for mange bakterier her, så kan vi faktisk ikke tælle dem, så bliver det bare sådan et lag af bakterier, så der skal være mellem ca. 500 og 300, for vi kan tælle dem på sådan en æggeplade her. De faktorer, der afgør, hvor meget bakterierne vokser, i den her sammenhæng regner vi med, at det er et lukket system, det vil sige, at vi kun har bakterier, og ikke nogen fjender for dem. Men det er altså blandt andet, temperaturen er en meget, meget, meget væsentlig faktor, fordi temperaturen afgør enzymernes hastighed. Og en anden meget væsentlig faktor, det er, hvor meget næring der er i substratet. Og det er nogle af de ting, vi skal prøve at få på plads, sådan at vi kan se de her faser. I starten er der en nølefase. Her vokser de måske, men det foregår meget langsomt. Man kan ikke rigtig, man kan jo ikke tælle dem. Så vil der komme en eksponentiel fase, og den bliver så en lige streg, hvis man bruger logaritmen herude på y-aksen, ellers bliver det en eksponentiel fase. Her går det rigtig, rigtig stærkt, og nu fordobler de så meget. På et tidspunkt, så vil de udtømme næringsstofferne, eller forgifte sig selv, eller simpelthen blive for mange på andre måder, og det vil sige, at nu kan de ikke vokse så hurtigt mere. Så vil de gå ind i en mere stationær fase, hvor nogenlunde antallet er døde, er nogenlunde lige med antallet, hvor de dør. Og til sidst, så hvis ikke der kommer nye ressourcer til, så vil næringsstofferne blive opbrugt, og giftstofferne vil hobe sig op, og så bliver der altså, går man ind i en dødsfase. Og vi skal koncentrere os specielt om de første faser her. Vi bruger forskellige måder til at bestemme dem på. Den ene er at tælle dem direkte. Det er ret svært med bakterier. Det er lidt nemmere med gærceller, for bakterier er små, og nogle af dem, vi har, de drøner også rundt. Men der bruger man sådan en tællekammer her, det skal I prøve at bruge. Og det er ikke så nemt, som det ser ud. Det er faktisk ret besværligt, men vi prøver alt. Hvis der er mange af dem, det gælder alle teknikker, så bliver man nødt til at fortynde bakterierne. Men det foregår altså ved, at man lægger en lille dråbe her, hvor det er vist, og her, så lægger man sådan et planslippet dækglas på. De er meget fine og dyre,
Og så skal man ellers snuse med et mikroskop, komme ned på en rimelig lille forstørrelse, og så skal man prøve at finde, at man både kan se de ridser, der ligger nedenunder, og så kan man altså tælle, hvor mange der ligger. Det bliver man tit nødt til at gøre ved at fidle lidt på finskruen, men det kommer vi tilbage. Så kan vi bruge et spektrofotometer, hvor vi putter vores skulptur ned i en kuvette, og den kuvette, den sætter vi ned igennem et spektrofotometer, der sender noget lys igennem, og så kan man enten måle, hvor meget lys, der bliver absorberet, eller hvor meget, der kommer igennem. Vi måler på absorbansen, og det vil sige, at man får sådan en indirekte bestemmelse for det, ved at måle absorbansen af dem, og her ser vi i den eksponentielle vækstfase og i den statiske. Så er der endelig pladespredningsmetoden, hvor man, hvis det er i tykke opløsninger, bliver man nødt til at fortynde dem, ellers får vi bare den her film. Og så fortynder man altså og spreder bakterierne ud på nogle plader, som vi så før, og så kan man fortynde dem der. Endelig er der en sidste måde, nemlig vi kan prøve at at måle på organismens forbrug af substrat. Her ser man sådan en lille vækstkurve, hvor at substratet, det er det røde her, efterhånden som det bliver spist, så kommer der altså flere og flere bakterier. Det er biomassen, det er de grønne her, og så laver de et eller andet produkt, som de nu engang også laver det. Men det vil sige, at vi har altså en omvendt vækst af bakterierne i forhold til substratet, og det er de fire måder, vi prøver at måle på. Det var lidt om bakteriers vækst og vækstbetingelser. Slut for nu, Jeppe Mortrosten.